Hej. Og velkommen til en video. Grunden til, at vi snakker lidt hurtigt, det er fordi, vi snakker til fodbold. Så. I dag skal vi lave en såkaldt chips-video. Så lad os bare begynde. 1, 2, 3. Jordan. Oh my. Nu går den videre. Det var nok en af de korteste videoer, jeg lavede. Men altså, YouTube. Husk at abonnere, like, kommentere. Ja. Og så ses vi bare i næste video. Farvel.